YouTube, og jeg har fået kanaltrailer på, kan I se. Og her skal vi spille af Levels. Ja, her. Så det er lidt, man skal være 17 år, bare så jeg ved det. Det er ikke blevet, så jeg må faktisk heller ikke spille det. Ja. Det er til iPad, som I kan se. Okay, vi kan lige se, hvad der står. Jeg kan zoome lige ind, så I kan se. Jep, og det kan være synlig meget. Så prikker vi. Det er min mand. Sådan. Så vi, så vi kan lige få ham til at... Så har vi ikke nogen vildelse. Så vi inbox. Heller ikke noget. Så free gift. Der er min bazooka. Der om 3 dage, så kan vi få den. Så siger man go, nede i hjørnet her. Så siger man go, nu er jeg nået til 4. verden, for jeg har ikke spillet det så lang tid. Nu siger man penge heroppe. Og her kost er her altså, hvor man køber. Så vi kan se den ud der. Test. Jeg går med på den der. Den er god. Så skal det spilles. Og ja, der er ikke blod i, men det er stadig voldsomt. Det er meget fed grafik. Lad os se. Så lad os tage lyd på. Lad os gøre det. Så lad os skrue mere. Reload. Velkommen. Hvor mange er ham der? Så er det over på death trap. Så har vi der trappe og trappe og trappe. Trappe. Og så har vi der. Så er det en reload. Og så er det boss. Åh, dammit. Jeg skal skygge om runder. Sådan. Sådan. Jeg tror, det er flere forhold. Og jeg har fået en ny app til min iPhone, iPad og iPad igen. Med, hvor man, kan filme, så man klipper og kan lave kanaltrailer og alt det der. Kanaltraileren, den er ikke inde på det her program, men det skal nok, hvis I skriver i chatten. Hvis jeg hjælper jer eller andet, så hjælper jeg jer. Ja. Jeg er level 4. Dårligt nok. Så vi er på 100.000. 100.000. Så ser vi, meget koster en shotgun. Og det er dem, jeg allerede har. Så skal vi herover en ny. Dyrt. Hvad med sniper? Hvad med den der machine gun? Jeg tror, inden vi er færdige med at spille i dag, skal vi have den der. Eller usyn. Lad os spille. Ja, her. No, fint. Se, der har vi en, der er syg. Jeg er måske lidt syg, eller ej. Okay, sådan, så skal vi i gang. Ja, og der. Motherfucker.
Stift. Ja. Sådan, og så er det bare sådan. Det er bare så ikke efter hovedet. Ja, den fik lige 60 stjerner i. Bliver der bedre og bedre. Fik den lige 5.000. Ja, det kører godt det her. Og hej igen. Jeg kom lige til at slukke fra kameraet, men nu kører det igen. Ja. Jeg har fået 2 nye pistoler. Den ene er ikke den der. Den ene er en pistol. Og den anden er en sniper. Eller shotgun. Det er pistolen. Jeg vil finde shotgun og prøve shotgunen. Vi har shotgun der. Det er shotgun. Så vi trøvet. Go. Så skal vi ind og lande med. Jeg ser. Hvem er ham der? Han skal være med på vores hold. Vi tager bare ham der. Sådan. Du. Åh, det er nogen af gang. Ja. Nå, det er ham. Jeg skyder på alt, hvad der kommer. Sådan. Ja, det går da meget godt. Ja. Men vi også med den. Og sådan igen. Ja, vi tror, vi tager et spil til, og så er det nok for den gang. Det er nok for den gang. Jeg siger hej, og næste gang, vi skal spille Special Gaming, så skal det være. Jeg siger i hvert fald, jeg har 6 gun. Hvis I ikke kender det, så kig med. Hvis I kender det, så gik med Skype-navn. Jeg går lige på Skype. Jeg går lige sådan her, så jeg ikke ser alle andres navn. Der. Skype-navn. Jeg går lige ind på min profil. Hvor er jeg? Jeg hedder Call of Duty Ghost. Ja. Lad os se. Jeg finder mig lige ovne. Så skifter jeg lige navn. Så kan I kigge med lige om lidt. Så jeg skifter navn. Hej. Så er jeg tilbage i YouTube, og det her med Skype-navn nu. Lasse Bjerg. Ellers er det. I skal søge på. Ellers er det. Der. Det er, ellers er det, I skal søge på. Det er Skype-navn. Det er det der. Så vi ses næste gang, hvor vi skal spille 6 gange. Hej.